Det er denne øl, det handler om. Det er simpelthen en verdenssensation. Aldrig før er det lykkedes en brygmester at fremstille en øl med 35% alkohol, som samtidig er velsmagende. Vi var helt sikre på, at vi havde ramt en guldår. Det er Skat, som foretager den sidste godkendelse, inden øl må sendes på det danske marked. Jamen, det smagte jo fantastisk. Men da Skat skulle måle alkoholprocenten, var den helt gal. Den var på 35%, og det er katastrofalt, for det højeste, der må være i Danmark, det er 15%. Det er den tyske brygmester her, der er skyld i misæren. Tim Gröger er vant til de tyske brygregler, som ikke har noget loft på alkoholprocenten. Ja, hätte ich mal nur die speziellen dänischen Regeln gewusst, dann wäre diese ganze Sache nicht passiert. Sehr ärgerlich, die Sache. Jeg havde trygt overladt det her til vores diplombrygmester, og han er en af de førende i Europa. Brygmesteren slipper dog med en advarsel, og i øjeblikket arbejder han i døgndrift for at få lavet en ny øl til erstatning for påskebims, som den kasserede øl hed. Bryggeriet har dog stadig et lille problem. Vi er nu lidt i tvivl om, hvad vi skal gøre ved de 2.000 liter påskebims, vi har i tanken. For bryggeriet må ikke sælge øllet og synes, det er for ærgerligt at skylle de gyldne dråber i kloakken. Men der er en sidste udvej. Bryggeriet må forære øllet væk, så længe det kun er til privatforbrug. Og det har man nu tænkt sig at gøre, og det foregår efter først til rækker mølle-princippet. Man møder op hos os 8:30 i aften, og så deler vi ud, så længe vi har noget. Interesserede skal dog selv medbringe beholdere til at transportere øllet